Velkommen til. God formiddag. Hvert år ønsker knap 1000 børn at få hjælp på et julemærkehjem. Hjælp at få en positiv retning i livet. Hjælp til at få et sundere liv og højere livskvalitet. Børn på julemærkehjem kommer ofte fra en hverdag, hvor mobning og social isolation er daglig kost. De føler sig ofte udenfor og meget alene i verden. De drømmer om en hverdag med venner, og hvor der er plads til alle, til at være den man er. Det er noget, vi alle sammen ønsker. Et liv, hvor vi føler os som en værdifuld del af et fællesskab. Vi har alle sammen brug for trygge relationer, hvor vi kan være os selv, hvor vi kan udfolde os og udvikle os. Men når mobning og ensomhed er daglig kost, kan man komme til at miste sit selvværd og troen på sig selv. På julemærkehjemmene får børnene troen på sig selv tilbage. Den tro, den gør, at de tør møde verden, smile til den og giver styrken til at mestre de mange muligheder og udfordringer, livet byder på. Julemærkehjemmenes egne tal viser, at 72% af børn på julemærkehjem har oplevet mobning. Et år efter, at de har afsluttet deres ophold på julemærkehjemmene, er det faldet til 14%. Jeg har selv ved flere lejligheder besøgt julemærkehjemmene og set der arbejde, der hver dag året rundt bliver gjort for udsatte børn i Danmark. Og det er et imponerende arbejde, udført med respekt og omsorg. Men en ting er, hvad jeg oplever, og hvad julemærkehjemmene selv siger. Hvad siger eksperterne om kvaliteten af arbejdet på julemærkehjemmene? I år har SFI, det Nationale Forskningscenter for Velfærd, evalueret julemærkehjemmenes arbejde. De gjorde det for Sundhedsstyrelsen, som sammen med Julemærkefonden har kørt et projekt for at styrke børnene og familiernes udbytte af et ophold på et julemærkehjem. Et projekt med så gode resultater, at det nu er dagligdag på de 4 julemærkehjem. Og som fortæller for Julemærkefonden har jeg fået æren at præsentere nogle af de markante resultater. Lad os se på nogle af forskernes hovedkonklusioner. Kun 37% af børnene har en god tro på sig selv, når de starter på julemærkehjem. Det tal er steget til 75% beslutningen af opholdet. Et flot resultat, der også bekræfter Julemærkefondens interne målinger. I forhold til forældrenes vurdering af deres børns problem viser evalueringen, at 39% af børnene har problemer med social isolation ved opholdets start. 4 måneder efter opholdet er det faldet til 12%. Og godt 42% af forældrene svarer, at deres børn mangler venner. 4 måneder efter opholdet er det faldet til knap 17%. SFI har målt på livskvalitet, selvværd, oplevet sundhed og vægtudvikling. Og som de konkluderer i rapporten, forbedringerne under børnenes ophold på et julemærkehjem er meget markante på alle parametre. Lad os slutte med at se på, hvordan børnene selv vurderer, hvad de har fået ud af deres ophold.
Det er jo positive streger, der taler for sig selv. Og det er det, vi skal tænke på, når vi i dag fejrer dette års julemærke. Hvor meget godt det lille julemærke gør for så mange udsatte børn i Danmark. Og det er uanset om du køber det fysiske julemærke, eller julemærke til din mails, eller som noget nyt i år til din telefon, hvor du kan sende dine beskeder med en julemærke. Så kan man godt sende mange flere sms'er, hvis det er sådan. Hvert år får 750 børn gavn af et ophold på et julemærkehjem. En af dem er Mikkel. Han har været på julemærkehjem i år, og han har lavet en film om sit ophold, som han vil vise os. Og så bagefter vil han fortælle, hvordan det går nu, hvor han er hjemme igen. Tusind tak.